Velkommen til AAUK. Mit navn er Thomas Tauris. Jeg er professor i teoretisk astrofysik her på Aalborg Universitet ved Institut for Materialer og Produktion. I dag skal du høre om et af de mest eksotiske objekter, der er ude i universet, og min helt personlige favorit, nemlig neutronstjernen. Men hvad er neutronstjerner? Hvor kommer de fra? Og hvorfor er neutronstjerner de sejeste fysiklaboratorier i universet? Det skal vi snakke om nu. Her ser I en roterende neutronstjerne, der udsender et beam af radiostråling. Det er en såkaldt pulsar. Strålingen udsendes langs magnetfeltaksen, og hvis retningen af strålingen netop peger mod solsystemet, og dermed også mod jorden, så kan vi måle signal for hver rotation af pulsaren. På samme måde som et fyrtårn sender en roterende kegle af lys ud over havet om natten. Neutronstjerner er unikke fysiklaboratorier. De hurtigste roterende pulsarer har en rotationsperiode på kun 1,4 millisekund. Det vil sige, at de roterer rundt om sig selv mere end 700 gange i sekundet. Derudover har de magnetfeltstyrker på op til 10 i 15. gauss. Det er mange millioner gange stærkere end de stærkeste magnetfelter, der nogensinde er skabt i noget jordisk laboratorium. Og over deres polområder har de elektrostatiske spændingsfelt på 10 i 15. volt. Og man har beregnet, at for at udsende den her radiostråling, så kræves det, at der dannes 10 i 38. elektron-positronpar ude i neutronstjernens magnetosfære hver eneste sekund. Så som I kan høre, så er de fysiske forhold i omkring neutronstjerne helt ekstreme. Og ved at udforske neutronstjerner, så kan vi altså lære noget om de fire basale naturkræfter under ekstreme forhold, som ikke kan genskabes hernede på jorden. Det er derfor, pulsarer er de mest perfekte fysiklaboratorier. Unge pulsarer udsender energi med en rate svarende til 100.000 gange solens luminositet. Den energi kommer fra pulsarens enorme reservoir af rotationsenergi. Men fordi raten, hvormed pulsaren taber energi, er utrolig stabil, så kan vi på et givet tidspunkt bestemme rotationsperioden af en pulsar med op til 16 betydende cifre. For eksempel pulsaren J0437-4715, det er dens koordinater på himlen, der er navnet. Den har en målt rotationsperiode på 0,0057,5,7,4,5,1,9,2,4,3,6,2,1,3,7 sekunder. Ja, faktisk så forøges de to sidste cifre i løbet af det her foredrag. Så de her pulsarer, de udfordrer faktisk de bedste atomure, vi har til at holde styr på tiden. Hvor mange neutronstjerner findes der i vores galakse, Mælkevejen? Neutronstjerner har målte masser mellem ca. 1,1 og 2,2 solmasser, men de har en radius på kun ca. 12 km, og dermed kan man nemt beregne deres massetæthed, og deres massetæthed er de største i de observerbare univers. Det kommer vi tilbage til senere. Så hvorfor er det, at neutronstjerner ikke kollapser, når nu tyngdekraften er så stor? Det skyldes en kvantemekanisk effekt, der skaber et såkaldt degenereret tryk af de neutroner, der befinder sig inde i neutronstjernen, og det modvirker altså gravitationskraften, og dermed kollapser neutronstjernen ikke til et sort hul. Man kan tænke på neutronstjerner som roterende atomkerner, ikke med massetal på f.eks. 238 som uran, nej, med et massetal på 2 gange 10 i 57. 20. Men hvorfra kommer neutronstjernerne i vores galakse, og hvor mange er der? I vores galakse Mælkevejen kender vi til ca. 3.500 neutronstjerner. Men vi ser kun toppen af isbjerget. Vi regner med, at der findes mere end 100 millioner neutronstjerner spredt ud i vores galakse. Men langt de fleste er døde pulsarer, det vil sige, at deres rotationsperiode er for langsom, eller deres magnetfeltstyrke er for svage til, at de kan udsende radiostråling. Desuden er de for kolde til at udsende nogen form for målbar termisk eller sortlegemsstråling. Derfor så ser vi ikke langt de fleste neutronstjerner i Mælkevejen. Hvorfra kommer neutronstjerner? For at svare på det spørgsmål, så skal vi lige se på, hvorfra kommer almindelige stjerner. Her ser jeg en stjernefabrik et sted ude i vores galakse. Her trækker store molekylskyer sig sammen under tyngdekraften og danner dermed stjerner, som jo egentlig blot er kugler af varm gas. Langt de fleste stjerner, som dannes, har en relativ lille masse, ligesom vores egen sol, eller endnu mindre.
Men nogle få procent af de nye stjerner har en masse, som er mere end 10 gange tungere end solens masse. Og de stjerner, de fusionerer ikke blot brint til helium og helium til kulstof og ilt, men fortsætter fusionen, indtil der er dannet en kerne af jern. Og grundstoffet jern har den særlige egenskab, at det har den største bindingsenergi per nukleon, og dermed bliver der ikke længere frigivet energi ved yderligere fusion, og fusionsprocesserne stopper. Når stjernen slukker sin indre ovn, og fusionsprocesserne ophører, så falder trykket, og det får tyngdekraften til at kollapse den indre del af stjernen, nemlig stjernens jernkerne. Og i den proces, hvor kernen den kollapser, så bliver der frigivet noget, vi kalder gravitationel bindingsenergi. Så bliver der tilført varme, som får atomjernkernerne til at blive opløst i deres bestanddele, nemlig neutroner og protoner. Men der er grænser for, hvor meget naturen kan presse sådan nogle nukleoner sammen. Når afstanden mellem sådan nogle nabonukleoner bliver for lille, det vil altså sige, når neutronerne og protonerne kommer for tæt på hinanden, så bliver den stærke kernekraft frastødende, og det skaber et tryk, et udadrettet chok, som får stjernen til at eksplodere i en supernova-eksplosion. Der bliver de ydre dele kastet bort, og den inderste del af den oprindelige stjerne ender som en neutronstjerne. Som nævnt tidligere, så er massetætheden af neutronstjerner ufattelig stor. Hvis vi nu udtog en prøve fra en neutronstjerne med et volumen svarende til den her terning, så vil den prøve have en masse, der svarer til en kø af biler, som når 500 gange rundt om jordkloden. Ja, du hørte det rigtigt. Hvis man tager en lang bilkø, hvor bilerne holder kofanger mod kofanger, som når 500 gange rundt om jordkloden, og man maser alle de her biler sammen i et volumen, der svarer til den her terning, så har man massetætheden af en neutronstjerne. Hvordan i alverden kan det dog lade sig gøre? For at svare på det, så lad os prøve at kigge på sådan et jernlod her. Det virker jo meget massivt og kompakt sådan et jernlod. Men faktisk, hvis vi zoomer ind på atomart niveau, så hvis vi forestiller os, at den her appelsin, den repræsenterer en atomjernkerne, så vil nabokernen være cirka 3 km væk, og et eller andet deres sted derimellem, der vil elektronerne sus rundt. Men inde i en neutronstjerne, der er forholdene sådan, at alle de her mange nukleoner, som jeg nu viser med de her appelsiner, de ligger meget tæt op og ned af hinanden. Så der kan man altså forestille sig, at de her jernatomkerner, de ligger lige så tæt, som jeg viser her. Det er derfor, at neutronstjerner har så ufattelig store massetætheder. Hvilken neutronstjerneforskning beskæftiger vi os med her på Aalborg Universitet? Jeg forsker i dannelsen af neutronstjerner i supernova-eksplosioner, og jeg forsker også i udviklingen af de fysiske egenskaber ved neutronstjerner, det vil sige deres spinperiode og deres magnetfeltstyrke og deres masser. Og specielt så er vi interesseret i binære stjernesystemer, det vil sige systemer, hvor en neutronstjerne er i omløb omkring en anden stjerne, så foregår der mange interessante vekselvirkninger. Det drejer sig om såkaldte røntgenkildesystemer og millisekundpulsarer, og sågar også kolliderende neutronstjerner. Og så nogle kollisioner mellem neutronstjerner, det er emnet for resten af den her video. Lad os prøve at se på, hvordan sådan et binært neutronstjernesystem bliver dannet. Stort set alle tunge stjerner, de dannes i et såkaldt binært stjernesystem, eller et dobbeltstjernesystem. Den tungeste af de to stjerner, den primære stjerne, den udvikler sig hurtigst og bliver til en såkaldt kæmpestjerne. Det vil sige, at den udvider sig så meget, at det yderste stof bliver gravitationelt tiltrukket af nabostjernen, og der sker en såkaldt masseoverførsel fra primærstjernen til den sekundære stjerne. Og efter masseoverførselen, så bliver den indre kerne af den primære stjerne tilbage i form af en nøgen heliumstjerne, som kort tid efter eksploderer i en supernova-eksplosion. Hvis det er sådan, at den eksplosion den sørger for, at systemet forbliver bundet, så fortsætter udviklingen som dobbeltstjernesystem. Men i mange tilfælde, der går det her binære system faktisk i stykker i supernova-eksplosionen. Og hvis den kerne, der kollapser, er meget tung, så bliver der faktisk dannet et sort hul i stedet for en neutronstjerne. Men nu antager vi altså, at der bliver dannet en neutronstjerne, og systemet forbliver bundet. Så nu har vi altså den situation, at vi har en neutronstjerne i omløb med sekundærstjernen. Og fordi den her nabostjerne eller sekundærstjerne også er en tung stjerne,
så har den et vist massetab i form af en stjernevind. Og noget af den vind, den bliver tiltrukket af neutronstjernens kraftige gravitationsfelt, og dermed falder noget af det materiale ned imod neutronstjernen, og der bliver udsendt røntgenstråling. Her i navnet en røntgenkilde. Og den røntgenstråling, der kommer dels fra friktion i den såkaldte accretion disk, eller tilvækstskive omkring neutronstjernen, og noget af strålingen kommer, når materialet falder ned direkte på neutronstjernens overflade. Den udsendte røntgenstråling, den kan detekteres med en røntgendetektor oppe i rummet. Her ses for eksempel Athena-detektoren, som opsendes af det europæiske rumfartsorganisation ESA i 2035. Den detektor er på størrelse med en bus, og nogle af de røntgenmodeller, vi regner på, de vil blive testet på den her mission. Med tiden så vil den sekundære stjerne også udvikle sig og blive til en kæmpe stjerne, og så vil den begynde at overføre masse til neutronstjernen. Eller med andre ord, neutronstjernen begynder at æde sin nabostjerne. Og når det sker, så formindskes afstanden imellem de to stjerner, fordi neutronstjernen er betydeligt lettere end den tunge nabostjerne. Og det får neutronstjernen til at spiralere ind i den anden stjerne i de ydre dele. Så får man det, der på godt dansk hedder en common envelope, hvor neutronstjernen rent fysisk befinder sig inde i den anden stjernes ydre dele. Og derved så oplever neutronstjernen utrolig stor friktion, og det vil sige, at det bliver omsat baneenergi, den taber baneenergi og spiralerer ind imod kernen af nabostjernen. Og i den proces, så bliver noget af den frigivende baneenergi omsat til kinetisk energi i de ydre dele af stjernen, hvormed at de ydre dele her, som består hovedsageligt af brint, bliver kastet bort, og det efterlader neutronstjernen i et meget, meget tæt system med kernen af den oprindelige stjerne, som altså også nu er en heliumstjerne. Efter endnu en masseoverførselsproces, hvor neutronstjernen her får sin roterende rotationsrate accelereret op, sådan det bliver til en såkaldt millisekundpulsar. Efter den her masseoverførselsproces, så eksploderer den sekundære stjerne også i en supernova. Det er altså nummer to supernova i det her system. På Aalborg Universitet, der forsker vi meget i de kinematiske effekter af de her supernova-eksplosioner i binære systemer. Hvis det er sådan, at det system forbliver bundet, så har vi altså nu et såkaldt dobbelt stjernesystem. Det vil sige, at vi har et system med to pulsarer, en hurtigt roterende pulsar og en langsomt roterende pulsar. Hvis det er sådan, at omløbsperioden imellem de her to neutronstjerner er mindre end cirka et døgn, afhængig af baneekscentriciteten, så over tid så vil gravitationsbølger for de her to neutronstjerner til at nærme sig hinanden, således at de til sidst kolliderer med hinanden i en kæmpe eksplosion. Faktisk så kender vi til et enkelt system i vores Mælkevej, hvor vi kan observere begge radiopulsarer i sådan et dobbeltstjernesystem. Det vil sige, at begge pulsarer beamer deres stråling i retning mod solsystemet. Ret heldigt. I en sådan kollision udsendes meget kraftig gravitationsbølgestråling, som kan registreres hernede på jorden med de såkaldte LIGO-detektorer. Det står for Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory. Når de to neutronstjerner smelter sammen, så efterlader de et sort hul. En lille del af materialet bliver dog slynget bort i den proces. Og det er for sådan kollisioner i tidernes morgen, at mange af de tungeste grundstoffer, vi har, f.eks. guld, bliver produceret. Så guld er altså produceret i en kollision imellem to neutronstjerner. Se, det var historien om to stjerners udvikling og dannelsen af et binært neutronstjernesystem. Her på Aalborg Universitet, der forsker vi netop i gravitationsbølger og kompakte objekter, det vil sige neutronstjerner, sorte huller og hvide dværge. Vores forskning er hovedsageligt teoretisk, men vi samarbejder internationalt med observatører på både radioteleskoper og røntgendetektorer, og vi er med i planlægningen af fremtidens gravitationsbølgedetektor, nemlig rummissionen LISA. I forlængelse af den her video har jeg udarbejdet et opgavesæt omkring de fysiske egenskaber med radiopulsarer. Der er 5 opgaver, og jeg håber, du har lyst til at kigge på dem. Som du nok kan høre, befinder der sig mange eksotiske objekter og underlige fænomener deroppe i himlen. Så tænk over det næste gang, du står derude og nyder stilheden og kigger ud i verdensrummet. Tak fordi du så med.